Og der må ja, hvor meget vind, det kan jeg jo ikke sige dig, men der må have været rigtig frisk vind, for i hvert fald passerede vi, og han var også sejlforkert, men en kuf. Det var blandt andet en tysk, for morfar havde snakket med dem derinde, en tysk familie. Det var mig, de kunne få have familien med. Okay. Ja. Så skolegang var ombord? Og... Ja, det må de jo så have klart der. Ja. De havde jo en kæmpe kahyt bygget op henagter. Og der kan jeg huske, at han var sejlet fra Kærtminde. Og så sejlede vi på et tidspunkt og passerede ham, kan jeg huske. Og vinden må jo have været meget, meget gunstig i Norden, eller for den strøg afsted med, jeg kan huske, at morfar var helt på mærkerne, sådan som det gik, og kiggede på sejl, og det hele det gik jo bare. Og så opdager jeg jo kuffen, og vi passerede kuffen, og så kan jeg nu huske, at morfar havde jo altid skipperkasketten på, og tog kasketten af sådan og hilste på. Det er sådan et billede, som har bidt sig så fast i mig, at dengang morfar har været stolt. Jamen, det har været et rigtig godt øjeblik. Det har bare strøget derudad. Ja. Så jeg kan jo dertil sige, at der er ikke ret mange, der har haft så god en barndom som mig, med oplevelser og sådan noget. Og samtidig med forlængende skoleferie, da jeg begyndte at gå i skole. For så lå vi pludselig et sted, og morfar var nødt til at skrive til skolelæreren på grund af indtruffende omstændigheder, så bliver Johannes altså lidt forsinket med hjemkomst. Jamen, du har jo kunne være på de eventyr, andre kun har læst om eller drømt om det jo, ikke? Ja. Og så mærkede jeg jo det, når jeg kom hjem, pludselig dukkede jeg jo op. Ja, så var der nogle kammerater, de var jo sure, hvorfor du skulle være væk så længe. Sådan er det jo. Ja, det var det, så det kan jeg jo dertil sige her. Jamen, jeg har haft det glimrende. Det har jeg da. Ja, men jeg kunne godt have tænkt mig, forstår du, og det er jo noget, jeg har tænkt mig over mange gange. At jeg kunne godt have ondt morfar og mormor en bedre økonomisk alderdom. Ja. Efter de mange år. For de der 5.000 har fik for Mira, det tror jeg sgu ikke, det har været andet som. Han skyldte ikke nogen noget. Og det tror jeg nok, at han har klaret det helt ud, at han har fået de penge der. Med skibshandler og det der. Og det vil sige, at de blev boende efterfølgende i Fjellebroen i det hus? Ja. Det blev de. Hvor ligger det hus nøjagtigt i Fjellebroen? Fordi jeg kommer jo i Fjellebroen privat. Jeg har min bedste ven bor på en gård i Fjellebroen dernede. Hvor ligger den gård hen? Den ligger i Svinget lige over for der, hvor familien Fosshammer har deres hus. Nå, lige overfor. Det er en gul gård. Vejen går rundt om huset nærmest. Ja, den er trelænget gul. Ja, men altså den deroverfor, der bor Anders Poulsen og søn og børnene der. Og jeg ved nøjagtigt, hvor Fosshammer, hvor de bor, for der er jeg jo kommet som dreng derom. Ja, men det er huset, de har jo udsigten ud over vandet. Og lige bag ved dem, der ligger der en trelænget lille gul gård. Lige ja, men altså, når du kommer og kører om igennem Fjeldbro, eller Strandhuse. Strandhuse, ja. Ja, så kommer du om der. Der er en række hus, der ligger på højre hånd først. Når man kommer fra Fjellebroen mod Strandhuse? Yes. Ja. Og så, når du kommer derned, så ligger der en gård der, ind bag en høj hæk. Så ligger der et privathus her, og så ligger der en gård her, og så ligger Forhammers gård her. Og derovre fra her på hjørnet, der ligger en gammel gård. Og så lidt længere om deroppe, der ligger også en gård, som bliver brugt nu til ferielejligheder og sådan noget. Ja.
Og det vil sige, der hvor din morfar boede, og du boede... Det var før du kom derom. Men når man har passeret Forshammers hus... Nej, det var før fra Fjellebroen. Før du kom derom, det var før den tid, og jeg skal vise dig billeder af deres hus. Ja, for så kan jeg se det. Det ligger der vel den dag i dag? Ja, det gør det. Og naboen til det er den eneste gamle dernede i dag i Fjellbroen, jeg kender. Og ham er vi gerne sammen med en eller 2 gange om året. Ja. Og han siger gerne, at hende damen, der ejer huset nu, hun vil meget gerne snakke med os tilbage. Og så vi har aftalt næste gang, så skal han arrangere et møde. Jeg mener faktisk, huset blev kaldt Mira. Ja, det kom det til at hedde senere hen. Og skiltet Mira også. Ja. Ja. Så min gode ven, han kender det, og han sejler selv med en tremastet skonnert, der hedder Merlin anden. Han bor dernede. Så det er... Hvad hedder han? Han hedder Toge Ågaard. Nå. Han bor på den gård, der ligger lige ved siden af i Svinget over for Forshammers. Han kender også familien Forshammer. De er naboer. Ja. Nede i Strandhuse. Ja, det skal jeg lige have via af vores ven der, Arne Dyr. Ham skal jeg nok få der via nøjagtigt af overfor der. Om det er den gamle. Men altså nu, Svinget, det går sådan her, og så ligger Forhammers gård her. Og så ligger der en gård på hjørnet her, en gammel gård også. Jamen det er rigtigt. Det er et gård der på hjørnet. Man har huset på sin venstre hånd, når man kommer fra Fjellebroen og køber Strandhus, og så er der 90 graders, man går rundt om den gård, de bor på. 90 graders sving, lige inden man kommer til Forshammers. Lige i det provnålsving der. Ja. På venstre side. Ja, der ligger dem, jeg kender. De bor der, og Forshammers er på højre side. Yes, rigtigt. Jamen, så er det Anders Poulsens, den gamle gård. Så må det være børnene der har solgt den. For de overtog den ellers. Ja, sikkert. Ja, så er det børnene meget der. lavloftet. Ja, jamen, det er det sgu. Jeg har kommet der som dreng, jo. Der kommer jeg jævnligt. Jeg skal over om 10 dage skal jeg over. Og når du kommer deromme fra Strandhuse, og så, når du så kommer der, så var der en indgang her, og så ligger stuehuset lige der på den måde der. Og så ligger staldbygningerne der. Ja. Jeg skal lige spørge om noget, hvis jeg er sikker på, at det her det virker efter hensigt. Johannes, da Mira bliver super renoveret, Claus sejler den jo, han rækker den jo op som skonnert med gaffel topsejl, havde han her sagt, med topstænger og med jægerbom og bogspryd og så videre. Han laver det om til en lille skonnert i 70'erne. Ikke i første omgang. Der blev den igen med pælemaster. I allerførste omgang? Ja. Men så kom her jo for et eller andet havari i Aalborg med en bro, eller da. Ja, hvad fanden var den ene masse knækket? Der er visse folk, der har problemer med broerne i Aalborg. Ja, og så var det, han har kommet her, og jeg sagde, hold da kæft, med løs top på begge to. Så sagde jeg, ej for helvede, sagde jeg, nu har han da ødelagt Mira. Du kan da nok se sådan et skroverskiv. Den er da ikke egnet til det der. Det bliver for tungt. Men du forbarmer det, du. Men det var jo Claus, du. Ja, men han kunne godt lide, den skulle nok se lidt større, end den var. Ja, men det var ligesom den ene gang, han var på bidding hernede. Han kom og fortalte, nej, nu jeg har købt på Holmen 2 store koer. Nej, sagde jeg, hvad skal du med dem, Claus? Dem skal vi have sat i Mira, det er jo flot. Hold da kæft, sagde jeg, ved du da for fanden ødelægge Mira fuldstændig? Nå, sagde han, siger du det? Ja, det gør jeg da. Nå, så er du sgu ligesom Karen. For hun har sagt, om jeg var tosset. Så sagde jeg, at der må være noget, sagde jeg, der er galt. Så de kom jo aldrig i. Jamen, tænk sig det.
hvad fanden vil med to korer har købt ud på Holmen fra en eller anden gammel. Og så var det, nej, det skal vi have sat i Mira. Og det var ligesom med det der top har kommet med den her. Ja, jeg tror sgu sejle med den med det der op. Du, hvad fanden skulle det lille skiv dog gøre med hele det grej der? Menageri deroppe. Og den er så let håndterbar med den anden rig. Ja. Sejlede I med gaffeltopsejl? Kan du huske, at vi døde med den? Jeg har aldrig haft topsejl, eller været med til det. Hvad med råen? Der var jo rå til. Jamen, der har ikke været rå i min tid. Så hvad årstal af morfar har taget den ned, det ved jeg ikke. For der er billeder af, at han har en rå. Ja, men det var det. Man lige klynger masten og hæler op. Altså Ja. en flyvende, kan vi kalde det. Ja. Men den har aldrig været ombord i min tid. Aldrig været ombord. Nej. Men den har jo også krævet ekstra mange sejl og så videre, Ja. så det kan jo være naturlige ting. Ja, Den er gået, at bredfugten er gået til reparation af de andre sejl, hvis det er. Ja, man ved jo aldrig det. Nej. Jeg har en meget fin tegning af den her uge, af en af de gamle Marstaller, eller Æreskøbing malere der. Han er meget, meget kendt. Han har nævnt i andre bøger, blandt andet, der har jeg en tegning herude, du skal se også. Det skal jeg da lige se. Det skal du. Johannes, da Mira så skal renoveres fuldstændig i 1996 hos Alvin Mortensen i Gilleleje. Ja, Gennemgribende renovering. ja, Ender med, at der nok ikke er meget mere tilbage af Mira, end der kan ligge i et par trillebøger. nej, Så har jeg ladet mig fortælle, at den agtværdige Jes Krohmann fra Skibsbevaringsfonden, trods hans ufattelige viden, har set sig nødsaget til lige at spørge dig lidt om, hvordan det nu egentlig var, at Mia så ud oprindeligt. Det er ikke rigtigt. Jo. Du blev konsulteret. Og det startede dengang, at vi var jo deroppe, og jeg tog billeder. Vi så billeder af Mira, da den var kommet ind og skulle ses på. Der var, nej, de havde brækket sin ud, nej, det var til at greje over jo. Og så var det jo, at den blev konstateret helt. Ja, den var mør. Ja, og så var det, så det gik i gang med det hele. Og så Evin, ham har jeg jo kendt fra, han var i lærer. Jeg har jo sat mange motorer i, hvad hans far nede på Fejø. Så jeg kendte jo Evin og hans bror Ejner og deres søster og hele familien. Det er kommet der i mange år. Så Evin kendte jo godt mig, og han vidste også godt, hvad tilknytning jeg havde til Mira. Så da det så kom det der med Claus og så Skibsbevaringsfonden, at Jes kom ind i det, så havde han jo sagt til Jes, at du skal se og kontakte Johannes i Hundested, for det er hans morfars skib, og han har sejlet med den som barn. Og så pludselig blev vi jo ringet op her. Det var Jes, jeg kendte ham jo ikke, anede ikke, at han eksisterede jo. Nej. Og han præsenterede sig og sagde sådan og sådan, det var angående Mira, og han var det og det, og han havde været op ved bådbyggeren deroppe, og Mortensen havde henvist ham til dig, sagde han. Må jeg komme op til dig og snakke? Og så sagde jeg, jamen, du er velkommen. Jamen, jeg kommer i løbet af et par timer. Det var kraftedeme hen under aften, og har boet jo nede ved Præstø. Ja, men manden er jo ikke kendt for sin situationsfornemmelse. Nej. Så han på et tidspunkt dukkede han op, og så havde jeg jo taget alt, hvad jeg kunne af billeder frem. Og så satte han der, og så gik det jo, altså han skulle vide alt om den og det hele. Og han fik billederne. Dem havde Claus fået en gang. Der måtte jeg jo ringe ind igen for at få dem tilbage. Ja. Karen, hun sagde, jamen har du ikke fået dem, Johannes? Nej, sagde jeg, nu skal jeg have dem med til Forborg, sagde jeg, skal over til min moster. Jamen, så skal jeg sørge for, at du får dem, sagde hun. Og det har været Claus, du ved. Det kunne jeg godt tænke mig. Ja, det. Men Jes, han fik alle de billeder, og det var han meget glad ved. Og de kom fandme også tilbage, anbefalet du. Ja, det er godt at høre. Det var tjek på det, du. Jamen, så
fik jeg alt, hvad jeg kunne fortælle, og han fik billeder og alt det, og han takkede mange gange, og så kørte han hjem igen. Så har han kontaktet mig efterfølgende nogle gange, for så har Claus jo pludselig fået nogle mærkelige idéer. Ja, kan det passe, og kan det lade sig gøre? Så den ene gang ringede han, så sagde han til mig, Claus siger, at nækkeren skal være lidt i styrbord, sige, til agterkahytten. Til agterkahytten, ja. I styrbord, sige, sagde jeg. Han siger, at han vil gerne have den derovre. Så sagde jeg, at han har været midtskivs altid. Det er godt, Johan. Så skal den også være midtskivs nu, sagde han. De nedgangskapper, der er lavet agter og til forpilen, de er formodentlig fuldstændig, som du husker dem, ikke? Fuldstændig. Var de var også lavet i noget fyretræ af en eller anden art? Ja, men det ved jeg ikke rigtig. Nej, det ved jeg ikke. Men det var nøjagtigt. Men der har Claus jo en gang fået sådan en forkap på. Det kan jeg jo se på et af de billeder, hvor der er taget af den. Og sådan en til fiskekutter til. Ja. Så ringede Jes en gang, så siger han til mig, Johannes, hvordan var Lønning og Skandæk malet? Ja, sagde, det var lysegrå. Det har det været altid. Nå, derfor Claus siger, han vil have det grønt. Det har aldrig været grønt, sagde. Og Marstal og grønt? Ja. Det er da aldrig, sagde, det har været lysegråt, både Skandæk og Lønning. Jeg har været med til at male det, sagde jeg. Godt, sagde han, så skal det igen være lysegrå. Det glæder mig at høre. Og så var der noget andet, så havde han sagt til Claus, hvis du skal have lavet alt det der, så skal du så før med gøre det, Claus. Og det var Claus glad ved at høre. Han måtte det, men så havde vores penge ude af spillet, sagde han. Nå, ja, så var det jo ikke så godt. Men det var jo mærkeligt, at vi havde skivet skulle være som Mira, og så vil jeg alligevel lave om på det. Jeg kan ikke forstå det. Det skal siges, at jeg ved ikke, om Claus har været klar over det på det tidspunkt, hvor fantastisk velsejlet den er med sin rig, som er nu den originale, altså som er lavet, eller skal vi sige, kopien af den originale rig. Jo. For sådan som Mia er nu, er hun så let håndterbar. Ja. Netop af en mand eller to. Ja. Og er så ekstremt velsejlet. Hun er formodentlig et af de bedste allround skibe, vi har i Danmark i øjeblikket, og har sikkert også været det førhen. Ja. Hun er så kvik på alle typer vind. Og det er fantastisk at opleve. Så der er ingen grund, altså der kan ikke gøres noget om på Mia for at gøre hende bedre. Nej, men den idé, har fik med de løse topper, kan du ikke se, det var helt vanvittigt. Jo. Ja, jeg vil sige at nu har vi jo de her gaffel-topsejl, som vi hiver op, de originale. Men de er nogle bæster, han har at gøre. Ja. Til gengæld så er de jo meget effektive, når først man har fået dem hævet op. Nå ja. Men de er ondskabsfulde at døje med. Men for underrækken alene, som da du var ude at sejle med det her i sommer, der stryger hun jo gladeligt afsted. Ja, nemlig fint. Ja, og jeg kunne rigtig nyde det, forstår du. Jeg tænkte, hold det op nu, skulle vi lige have de der makrel og uge eller sådan, ja. Det havde vi faktisk op, og jeg tænkte på det, fordi i sommer, der havde vi faktisk makrelsnør ude i Skærgården. Nå! Der hiver du makrel op hele sommeren jo. Ja. Og så sådan en makrel om aftenen, der er friskfanget, der er stegt på panden, med lidt kartofler. Det er svært at finde på noget at brokse over jo. Ja, det er nemlig. Ja. Det er det sgu sådan. Og ja. Johannes, synes du ikke, vi skulle skifte derude med et stykke rugbrød? Jo. Og en pølsemad? I skal ikke gøre det for min skyld. Jeg har jo lovet lige at kigge ned til forbi min moster nede mejeriet. Ikke noget bestemt tid, vel? Ikke. Jeg ved ikke, hvad er klokken nu? Jeg kan ikke. Kvart i et. Den er her lidt af den vel. Ja. Nej, altså, men ikke, der må ikke gå alt for lang tid, har jeg lovet hende. Nå, nej. Nu har jeg jo fyldt mig med gode sager. Der har både været krydderboller og kleiner og jeg ja. I skal altså ikke gøre noget. I skal endelig ikke gøre noget for min skyld.
Jamen, vi skal jo have et stykke mad, Fie. Nå, ja, men Ja. Ja, nå, det lader til det.